She closed her eyes. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy. The wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, away she flies. A dream of Ja, vi har her en 5-års hest, som også igen er 4. Kun 4, sorry. Så er jeg endnu mere imponeret. En 4-års hest, som er utrolig ridelig. Den har den der lidt sådan meget powerful, typiske sådan lidt Corrado-galop. På trods af det, så kan den alligevel bære det og er utrolig fin i balance til at ligge ældre og chancerer og ligger godt i hånden, man nem at regulere i halsen, følger tøjlen godt. Og over springet har den en utrolig kraft i sit spring, den har en utrolig power væk fra jorden. Man føler virkelig, at hesten kommer hen og sætter af og trykker væk fra jorden og er opmærksom på bundene og giver en virkelig fin fornemmelse af, at man sidder på noget, som har power i kroppen til at kan gøre hvad som helst. Ja.